Og vi bliver ved angrebet på World Trade Center, fordi lige siden så har konspirationsteoretikere verden over stillet mere eller mindre fantasifulde teorier op om, hvad det egentlig var, der skete. Men er det ren fantasi? Fordi der er tilsyneladende nogle løse ender. Her sidder Jacob Wendt. Velkommen til. Tak skal du have. De seneste 2 år, der har du brugt meget tid på at gå ind i de her konspirationsteorier. Ja, og hvorfor har du egentlig gjort det? Altså, det er min fødselsdag i dag, så jeg synes... jeg ved ikke... jeg faldt over dem for 2 år siden i 2006 på nettet. Altså, jeg så en video på YouTube, og så... Det var min fødselsdag, og så tænkte jeg, det synes jeg lød spændende. Og så var det meget underholdende i lang tid, faktisk, at sidde og følge med i og se de der videoer, den der Loose Change, som kom i 2006. Og lad os lige tage fat i nogle af... Fordi nu har du jo så... Nu kender du til en masse teorier. Lad os starte med de mest langt ude teorier. Jamen altså, der er jo der er jo hele teorien om, at det slet ikke var flyvemaskiner, der stødte ind i skyskraberne. Ja. Og det er altså... Det er svært at tage alvorligt, fordi det skulle åbenbart være hologrammer eller computergrafik, og så skulle det hele være sendt ud og være arrangeret overvis i forvejen og sådan noget. Og det er meget svært at tage alvorligt. Og så er der hele med kollapset, som åbenbart er meget mistænkeligt, hvor der er nogle meget paranoide mennesker, der er overbevist om, at det er et hemmeligt satellitvåben, som USA har hængende op, som skyder energistråler ned og kan skabe jordskælv og sådan noget. Nu sagde jeg i oplægget her, at der er nogle løse ender. Hvad er sådan det mest, efter din mening, det mest påfaldende i World Trade Center-historien? Efter et stykke tid, der har kigget på alle de her konspirationer, de blev ved med at nævne avisartikler og officielle rapporter og sådan noget, så blev jeg sådan lidt, at jeg ville sgu selv finde ud af det. Altså jeg ville selv kigge på avisartiklerne og rapporterne og sådan noget. Og så ville jeg tage noget, der var, synes jeg, til at gå til, og det var kollapset af de 2 bygninger. Og nu er jeg er journalist, og jeg er ikke bygningstekniker eller sådan noget, så jeg begynder at kæmpe mig igennem de her tekniske rapporter om temperaturen på stålet og asbest, varmebeskyttelse og sådan noget. Og så hørte jeg et interview, eller et foredrag med en, der hed Stephen Jones, en fysikprofessor, som holder de her foredrag om, at hans påstand er, at der må have været sprængstoffer i de her bygninger. Ja. Og så siger han under en af de her interviews, sådan lidt henkastet, at i øvrigt så den her tekniske rapport fra National Institute of Standards and Technology slet ikke forklarer kollapset. At de skriver selv, at de vil ikke forklare kollapset. Og så tænker jeg, at det er simpelthen løgn. Det kan ikke være rigtigt, at den her rapport ikke gør det. Og så finder jeg, at i forordet i rapporten står der i en fodnote, at de vil forklare alt indtil kollapset begynder. Altså det sekund, gulvet brister og det hele brister, men derfra vil de ikke forklare noget. Og så har de lavet en computermodel, altså hvor de puttede flybrændstof og alting og sat det hele i brand og sådan set, hvordan computermodellen opfører sig, og så har de kunne skabe det her kollaps inde i den her computer. Men hvordan det her kollaps opfører sig, det vil de ikke offentliggøre. Det vil sige, at jeg prøvede jo at sige, okay, nu vil jeg finde hoved og hale i det her. Det kan ikke være rigtigt, vel? Okay. Og så læser jeg rapporten, og så giver den ikke svar på en skid. Altså, undskyld, men det gør den altså ikke. Og det samme med Dick Cheney, der siger, at han har været alle mulige forskellige steder inde. Og til sidst, så måtte jeg, altså nu følger jeg med i det, og ser, hvad der sker. Blandt andet er rapporten om World Trade Center 7 jo lige udkommet. Som skulle være styrtet sammen for første gang i verdenshistorien på grund af en ildebrand. Altså det er første gang en skyskraber er styrtet sammen på den måde, altså lodret og ned på grund af en ildebrand. Og det siger de selv. Det siger den officielle forklaring. Og altså jeg har haft mange diskussioner med folk om det her, og de bliver ved med at sige... Men hvorfor? Det er jo officielle rapporter. Er der nogen, der sådan skulle have interesse i ikke at fortælle det hele? Jamen, så er det, at konspirationsteorien begynder. Fordi altså, det eneste, jeg kan sige helt med, altså, det er, at de ikke forklarer. De forklarer ikke kollapset. Altså, det må jeg sige. Hvad er din teori så? Jamen, jeg vil ikke lave nogen teori. Altså, selvfølgelig kan man sige, jamen, det må være den amerikanske regering, det må være CIA selv, det må være, altså, Osama bin Laden, han har samarbejdet med CIA i Afghanistan. Og det er jo det, de her folk siger, at Osama bin Laden må jo have arbejdet sammen, og Dick Cheney må styre det hele fra oven, og der må sidde folk i FBI og den hemmelige regering og alt det der. Og så er jeg sådan at sige, jamen det skal de der have lov til at synes. Altså det eneste, man kan sige, det er, at altså, den officielle forklaring er, at 2 fly styrtede ind i de her tårne, og det fik dem til at kollapse. Konspirationen er, at der var nogen, der har puttet sprængstof ind i dem. Og det er ord mod ord.
Og det synes jeg, altså, det er jo der, hvor det holdt op med at være underholdende for mig. Altså, hvor det blev lidt for tæt på benet på en eller anden måde, at der ikke er noget fakta. Der er ikke noget fakta på forhold til, når det, på nogle af de her områder. Og det synes jeg altså er lidt uhyggeligt, altså i virkeligheden. Det er meget spændende at høre dig fortælle om det her. Du har tjekket konspirationsteorier i 2 år. Du bliver garanteret ved med det. Det, jeg holder nok ikke op. Men tak for besøget.